Niels Ladeberg, vi står i en situation, hvor du tager midlertidigt over så på, med, som cheftræner frem mod kampen på søndag i Silkeborg. Hvad er det for en situation, du føler, du står i? Nå, men først og fremmest så er det aldrig sjovt, når man skal sige farvel til nogen. Uh, og det har det heller ikke været i forhold til at sige farvel til, til uh, Albert og, uh, og Carlos, men, uh, men selvfølgelig så er vi også professionelle og bare går op om den beslutning, som klubben har taget. Uh, så det er sådan set et status lige nu. Og du har lige haft din første træning, kan man sige, spidsen for det. Hvad er det vigtigste for dig og resten af staben at få, få ind i holdet frem mod den her vigtige kamp? Nå, men det er klart, der kommer ikke til at ske en eller anden revolution eller, eller en tro på, at alt muligt skal ændres. Selvfølgelig så vil der være nogle, nogle små uh, nuancer i det. Uh, men i det store hele, så har overskriften i dag været at få noget glæde og noget uh, energi ind i gruppen. Uh, og det synes jeg er lykkedes rigtig godt. Drengene var gode i dag til træning, og uh, jeg er sikker på, at vi nok skal, skal forvente øh, ikke mindst det udtryk, vi, vi er kommet med i kampen. Og specifikt den kamp på søndag mod Silkeborg, øh, hvad forventer du der Et af opgøret, og så og to det her faktum, at der kan ske en masse med, med tabellen i og med det her sidste runde i grundspillet. Jamen først og fremmest så, så er jeg med på, at, at det er jo en fed situation for, for mange tilskuere rundt omkring. At der er mange hold, der kan nå det ene og det andet. Øh, jeg tror det vigtigste for os det er et eller andet sted at koncentrere os bare om den kamp nu her mod mod Silkeborg og se om vi kan få få vendt skuden så vi uh, bagefter kan kigge hinanden i øjnene og sige at vi har uh, vi har gjort alt hvad vi overhovedet kunne og så sker der hvad der sker. Så uh, så i øjeblikket så fokuserer vi egentlig ikke så meget på top 6. Det vigtigste det nu her det er bare den kamp der er på på søndag mod Silkeborg.